Jeg prøver lige igen. Kan folk høre mig? Så er der lyd. Yes. Godt. Nå, god aften og velkommen alle sammen. Nu kom der endelig lyd igennem. Jeg lukker ned for chatten, imens at vi kører præsentationen igennem. Og så lukker vi den op senere. Så, vi er klar til at starte, og jeg beklager selvfølgelig lige vanskelighederne her i starten. Jeg håber, at I alle sammen kan høre mig alligevel. Jeg vil gerne starte med at byde jer alle sammen velkommen til aftens webinar. Og mit navn det er Rikke Andersen, og jeg kommer her fra Vordingborg på Sydsjælland. Jeg joinede Jeunesse for 2,5 måneder siden, og det gjorde jeg, fordi at jeg har en veninde, som bor i USA. Og hun havde delt en video inde på hendes Facebook-profil, og der ser jeg simpelthen det her produkt, som hun bruger. Og jeg tænker, at det her det ser simpelthen så interessant ud, så jeg er nødt til at vide, hvad er det her for noget. Og siden der har jeg simpelthen brugt al min tid på at sætte mig ind i, hvad kan de her produkter, hvad er det for noget? Hvad er det for en firma, hvad er det for nogle mennesker, der står bag det her firma? Så i aften, der vil jeg tage jer igennem en PowerPoint-præsentation, hvor det er, at I skal få jer en forståelse af, hvad for nogle produkter vi har med at gøre, hvad er det for et firma, vi har med at gøre, og hvordan kan vi komme til at tjene nogle penge i denne her forretning. Det er jo selvfølgelig ikke alle, der ønsker at være en del af forretningen, og det er også helt okay. Man kan også bare være almindelig kunde. Så jeg vil begynde at fortælle jer omkring Jeunesse. Jeunesse er et firma, som blev stiftet den 9.9.2009. Det vil sige, det er et cirka 5 år gammelt firma. Og siden da er de simpelthen startede i 2009, der er firmaet eksploderet fuldstændig. De startede med at lancere deres produkter i Thailand, på Filippinerne, Taiwan, Kina, New Zealand, Australien, hele den vej over. Og det gjorde de simpelthen fordi, at man ikke ønskede, at der var nogen, der kopierede deres produkter. Så strategien var simpelthen, at man startede i de lande derovre, og derefter, når det var, at man havde fået rigtig godt gang i det marked, så ville man begynde at fokusere på USA og Europa. Så det, der simpelthen sker i 2014, november 2014, det er, at firmaet begynder at vende deres interesse over mod USA og Europa. Og det er simpelthen derfra, at jeg kommer i kontakt med firmaet. Så man kan sige, at vi er kommet ind på et helt rigtigt tidspunkt, fordi her har vi alle mulighederne for at være med til at præge det europæiske marked. Og selvfølgelig også alle de andre lande, som firmaet er i. Men det er super spændende. Det er nu, vi oplever, at der er et kæmpe momentum. Siden jeg startede i december 2014, der er der simpelthen kommet en storm af både brugere og forhandlere til firmaet under vores team. Og det er vi jo selvfølgelig rigtig glade for, men jeg var slet ikke forberedt på, at det ville gå så stærkt, som det egentlig har gjort. Det er selvfølgelig super positivt, og jeg har rigtig mange mennesker, som hjælper og støtter op og holder møder og gør alle de her ting her. Så det, der egentlig er meningen, det er, at vi her i Danmark og Skandinavien vil benytte os af de her webinarer, altså præsentationer, hvor folk kan sidde hjemme i deres stue og lytte med på, hvad for nogle budskaber vi har. Men altså, Jeunesse startede som sagt i 2009, og siden da er det simpelthen eksploderet. Vi er pt. I 115 lande, med Tyrkiet som det nye åbne land. Og jeg var faktisk med i Tyrkiet, hvor det var, at vi skulle åbne landet. Det vil sige, at officielt er Tyrkiet ikke helt åben endnu. Vi mangler stadigvæk de sidste ting, der skal være på plads. Men firmaet regner med at kunne lukke dørene op her første i tredje. Så det bliver sindssygt interessant at se, hvad det kan bringe med sig, fordi at Tyrkiet er selvfølgelig et stort marked. Og ligesom med danske kvinder og danske mænd, jamen, så vil tyrkerne selvfølgelig også have en lækker hud. Og de går rigtig meget op i anti-aging. Så det er et stort marked, der ligger og venter på at blive åbent rigtig officielt. Sindssygt interessant. Vi har kontorer 37 steder rundt omkring i verden. Og det tætteste, som vi kommer her fra Danmark, det er Holland.
Så de steder, hvor det er, at vi får vores varer fra, når de skal shippes her til det danske marked, det er simpelthen Holland. Vi har support, som sidder rundt omkring i Europa, og vi har faktisk en support, som sidder i Sverige. Så det vil sige, at har vi nogle spørgsmål, eller mangler vi nogle svar, eller har vi gjort noget forkert, så har vi simpelthen en direkte linje til en person, som sidder derovre og varetager hele det danske og det svenske marked. Han hedder Scott, og han er rigtig sød og flink til at svare folk. Så hvis man har sådan nogle spørgsmål, som ens upline ikke kan svare på, eller man ikke kan finde et svar inde i vores Facebook-gruppe, jamen så er man velkommen til at kontakte Scott og simpelthen spørge ham til bords. Det var lidt omkring firmaet. Og nu vil jeg selvfølgelig gerne gennemgå de forskellige produkter, som firmaet har lanceret igennem tiderne. Og man kan sige, at firmaets palette består af forskellige produkter, som simpelthen giver anti-aging, både indvendigt, altså udefra og ind, og indenfra og ud. Og der har man simpelthen et system, som de kalder The Youth Enhancement System. De kalder det YES, og man kan sige, at den forkortelse, den beskriver de forskellige produkter, som I kan se her foran. Der er noget for hele kroppen, så man skal selvfølgelig fokusere på et sundt system indefra, og det resulterer selvfølgelig også i et sundt system udefra. Så der har man nogle forskellige redskaber. Og det første produkt, som jeg ligesom skal fortælle jer om i aften, det er det produkt, som hedder Lumines. Og den her Lumines-serie blev simpelthen til ud fra, at stifteren af Jeunesse, Randy Lewis, han skulle ned og have en ny knæoperation, eller ikke en ny knæoperation, han skulle ned og have lavet nye knæ. Og i USA, der er man meget langt fremme i forhold til stamcellebehandlinger. Det er der sikkert nogen, der har hørt noget om. I USA, der har man i de sidste 10-12 år forsket rigtig meget inden for stamceller. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, at Klaus Riskær herhjemme i Danmark, han lancerede Stemcare for godt 8 år siden, og der var rigtig mange mennesker, som grinte af ham. Men i dag, der tror jeg, der er mange mennesker, som er glade for, at de har fået frosset deres nyfødte børns navlestreng ned, fordi man kan egentlig tage de her stamceller, og så kan man gå ind og dyrke på dem, hvis nu at barnet bliver sygt på et senere tidspunkt i livet. Så kan man simpelthen bruge de her stamceller til eventuelt at behandle de her sygdomme. Så det er sindssygt interessant i forhold til, hvad kan vi egentlig gøre, hvordan kan vi redde liv i fremtiden. Men Randy, han gik til sin læge, Dr. Nathan, som har klinik i Beverly Hills. Han er plastikkirurg, men han har speciale i stamceller, altså behandling af stamceller. Så det de egentlig gør for Randy, det er, at de sprøjter stamceller direkte ind i hans knæ, så knæet det simpelthen kan regenerere sig selv. Og imens at han får de her behandlinger, så kommer han til at snakke med ham her doktoren, og han fortæller, at han har udviklet en serum, som simpelthen kan gå ind og regenerere huden. Og den er baseret på stamcelleteknologi. Og det gør selvfølgelig Randy interesseret i at høre mere, fordi at den her teknologi, den giver bare et helt vildt resultat. Han spørger ind til, hvor mange flasker han sælger af det om måneden, og til det der svarer han, at rigtig stolt i øvrigt, at han sælger omkring 40 flasker. Og Randy, han er forretningsmand og har arbejdet inden for network marketing tidligere. Og han spørger ham selvfølgelig, hvad vil han sige til, hvis det var, at de kunne sælge 40.000 flasker. Og på den måde, der opstår hele det her samarbejde omkring Lumines-serien. Så det vil sige, at Randy, han samarbejder med Dr. Nathan, og har simpelthen fået rettighederne til at producere de her produkter. Og de har udviklet dem i fællesskab. Jeg kunne godt tænke mig at vise en lille video omkring selve stamcellebehandlingen. Så jeg vil gerne lige klikke over på en YouTube-video, og så skal I egentlig bare lytte med, så jeg håber, at det giver en lidt bedre forståelse. Den er med danske undertekster, fordi vi har været så heldige, at der er nogle gode teamkollegaer, som har været flinke og gå ind og oversætte den her video, og det er bare super fedt for os andre. Så den sætter jeg lige på. Kommer der.
Aging. This is a topic that literally affects everyone. But what if there was a revolutionary solution? The answer? Stem cells. Stem cells are basically our fountain of youth. This is what maintains our body's reparative, regenerative abilities. As we age, every cell breaks down and needs to be replaced, and what replaces it is the stem cells. By using stem cells, a company has developed a special growth factor complex that heals our cells and slows down the appearance of the aging process. The process begins with the search for the best stem cells in the human body. The stem cells are found within the body's fat layer. By using a sterile and specialized syringe, doctors extract a mixture of fatty tissue and a group of healthy stem cells. Laboratory technicians then separate the stem and fat cells by using a centrifuge system. From here, the stem cells are placed in a petri dish and given food they need to grow. As the cells grow, they multiply quickly, filling in any gaps or holes. This is very similar to how the body heals wounds. During this phase, the stem cells release a chemical signal, or what is called a growth factor. Growth factors are the cell's language. This is how thousands of cells communicate, enabling each other to do one vital function: repair and regenerate tissue in the body. Growth factors are the critical ingredient used in a revolutionary youth-enhancing system developed by a global leader in this technology. The company is Genes. The state-of-the-art product is Luminesce. Stem cell technology is very important to medicine and to the cosmetic industry because it's allowing us to deliver to the body exactly the same growth factors, the same signals that it needs to repair and regenerate the tissues. When Luminesce is applied to your skin, it's like the same process that the stem cells go through in the petri dish. Growth factors in the Luminesce products talk to your body's cells. The result? A healthier, much younger, better-looking you. Wouldn't it be cool if someone took a global leader in anti-aging and broke the mold? If someone took our best-selling products, backed with science, and kept its DNA? Yes, det var en lille forklaring på, hvad de her vækstfaktorer egentlig kan gå ind og gøre for vores hud. Og det er nogle ret vilde resultater, som folk er begyndt at dele med os. Fordi i starten, da det var, at jeg kom ind i denne her forretning, der var det mest amerikanske billeder, som jeg kunne kigge på. Og man kan sige, det er lidt svært for os at forholde sig til noget, der er amerikansk. Så jeg har jo selvfølgelig gået og glædet mig til, at vi selv kunne begynde at dele vores resultater i vores gruppe. Og det er blandt andet også derfor, at vi har lavet den her Facebook-gruppe, så det er, at vi kan dele hinandens erfaringer og resultater. Så til de af jer, som allerede er inde i forretningen, jamen I skulle til at vise de nye, hvordan de her resultater egentlig er kommet, og på hvor kort tid det egentlig er sket. Man kan sige, at firmaet har 1,8 millioner både kunder og distributører worldwide. Og det har de altså kun af den ene årsag, at deres produkter er fantastiske. Udover det, så har de en tilbagebetalingsgaranti på 30 dage. Det vil sige, at hvis folk ikke er tilfredse, så kan de simpelthen gå ind og få pengene tilbage. Så man har ikke noget at miste, men det eneste man kan miste, det er faktisk sin splitsighed i huden. Så jeg vil sige, det er bare med at komme i gang med at prøve de her produkter, og husk at tage nogle før og efterbilleder. Men jeg vil lige ganske kort fortælle, hvordan at man skal bruge de her produkter. Det første produkt, det er en cleanser. Og den her cleanser, den fungerer på samme måde, som man kan sige, den renser simpelthen huden i dybden. Den detoxer det øverste hudlag for det, vi kalder frie radikaler. Og frie radikaler, det er noget, vi har siddende, når det er, at vi bruger make-up, eller vi går ud i bilos, eller hvad vi nu kan finde på. Og det skal selvfølgelig væk fra huden, så det er, at man ligesom kan regenerere huden. Så første step i denne her proces, det er simpelthen at tage en lille bitte smule af den her cleanser. Jeg gør gerne mine hænder lidt våde inden, og så tager jeg simpelthen en lille bitte smule og lader det skumme op i ansigtet. Lad det virke 30 sekunder, og så skyller jeg simpelthen bare efter med lidt lunkent vand. Jeg bruger den også som make-up fjerner, den kan bruges til det hele.
Så det er simpelthen starten på den her serie. Man bruger den om morgenen, og man bruger den om aftenen. Jeg vil dog sige, at hvis man har sensitiv hud, så skal man lige være lidt opmærksom på, at den her den går altså ind og detoxer huden. Så start stille og roligt ud med produkterne i stedet for, og så simpelthen prøv jer frem for at se, om huden den reagerer. Så hvis det er, at man har sensitiv hud, så skal man bare starte stille og roligt op, måske bare kun én gang om dagen i stedet for de 2 gange, som firmaet anbefaler. Det næste produkt i Luminess-linjen, det er vores serum. Og den her serum, det er simpelthen deres flagprodukt, altså det er simpelthen det produkt, som hele den her serie er bygget op på. Det er den mest aktive af alle vores ingredienser, eller alle vores produkter, undskyld. Den indeholder 85% aktiv vækstfaktor. Og man kan sige, hvad betyder det egentlig? Jamen, det betyder, at det er denne her. Selvfølgelig er der også vækstfaktor i de andre produkter, men det er simpelthen denne her, som det hele er bygget op på. Så den her lille serum, den bruger man, når det er, at man har renset huden. Og så tager man bare en lille bitte smule og smører den i hovedet, eller på hænderne, eller hvor det nu er, at man gerne vil have nogle resultater. Jeg har blandt andet brugt den her serum til min mands ryg. Han har nogle store pigmentforandringer omme på ryggen. Og der har vi simpelthen været i gang med at bruge den her serum over en periode på 8 dage. Og jeg har taget nogle billeder, som jeg har delt inde i vores gruppe, og det er altså helt vildt, hvad der egentlig sker på så kort tid. Så super interessant produkt, som kan bruges af alle mennesker, inklusive børn. Selvfølgelig skal man ikke bruge cleanseren på børn, men den her serum, den indeholder simpelthen ingen konserveringsmidler, tilsætningsstoffer, parabener eller noget andet. Det gør cleanseren heller ikke, den er bare aktiv. Det skal ikke bruges på børn. Den her lille serum kan bruges til brandsår eller til problem, altså eksem, forskellige andre ting. Så hyperallergenetestet og et virkelig godt produkt for folk, der har udfordringer med huden, eller for folk, som ønsker at få et anti-aging resultat. I de andre produkter, som den her Luminess-serie den indeholder, der har vi simpelthen det, som vi kalder en dagcreme. Og i vores dagcreme, der har vi vores solfaktor, og den indeholder solfaktor 30. Og det betyder, at vi ikke må sige, at den er altså der ikke er nogen konserveringsmidler. Og det er fordi alt over solfaktor 15, det er med konserveringsmidler. Så det eneste produkt ud af alle dem, der er i Luminess-serien, så indeholder vores dagcreme altså ikke konserveringsmiddel på grund af vores solfaktor, som er i. Men derudover så er der altså ingen parabener i. Så det er bare så folk er klar over, at ingen af vores produkter indeholder parabener, men den her indeholder altså et konserveringsmiddel. Men den her lille pakke, man kan få sådan en startpakke, hvor man kan prøve produkterne. Der indeholder den altså en serum, en dagcreme, og så indeholder den noget, der hedder Reserve, som jeg vil fortælle jer lidt om senere. Udover det, så har firmaet selvfølgelig også lavet en natcreme, og den her natcreme, der er selvfølgelig også rigtig mange aktive ingredienser i. Og det den gør, det er, at den går simpelthen ind og regenererer huden om natten, og den efterlader ikke huden i den der fedtede tilstand, som nogle cremer godt har tendens til. Så man kan sige, at hvis man virkelig vil have et meget hurtigt resultat, hvor det er, at man kan mærke en forskel i hudens blødhed og forskellige andre ting, jamen så anbefaler man, at man bruger serum, dagcreme og natcreme som et minimum. Hvis man så vil give den rigtig gas, så starter man selvfølgelig med sin cleanser, og så kan man tilføje et ekstra produkt, og det er vores maske. Masken, den har vi også rigtig mange før- og efterbilleder på. Og det den egentlig gør, det er, at den giver et ansigtsløft, et direkte ansigtsløft, det er helt vildt. Der er nogle af vores kosmetologer, som sammenligner den med nogle af de andre dyre masker, som findes på markedet. Og det som vores kan, udover at den selvfølgelig koster en tredjedel af, hvad de andre koster, jamen så har den altså de her unikke egenskaber, hvor det er, at den går ind og ligesom giver et ansigtsløft til de dybe rynker, men også til de fine rynker. Så tag nogle før- og efterbilleder og prøv at vise folk, hvordan at det her produkt virker. Så skal I bare se løjer. Det er helt vildt. Den bruger jeg rigtig meget, når det er, at jeg er ude og holde præsentationer. Så får folk simpelthen lov til at prøve lige netop det her produkt, fordi jeg er helt vild med det.
Det var lidt omkring vækstfaktorerne. Det var vi lidt inde på tidligere, hvordan at de her vækstfaktorer egentlig går ind og sender signaler til kroppen. Så kroppen begynder at producere de her mangler, kan man sige, som det jo er, når man får rynker. Det kan være kollagenproduktionen, som bliver sat i gang. Og det er altså det, som er vigtigt i vores serie, fordi det er det, der giver resultatet. Vi har rigtig mange kliniske dokumentationer og kliniske tests, som ligger tilgængelige inde på vores hjemmeside. Og til de af jer, som gerne vil kigge meget mere i de her kliniske dokumentationer, jamen, så vil jeg henvise jer til, at I går ind og kigger på dem, der ligger inde på hjemmesiden. Jeg vil lige vise jer et par billeder af nogle af vores danske distributører, som har brugt de her produkter. Og jeg har selvfølgelig spurgt om tilladelse til at bruge de her billeder. Men det her det er altså en dame, som har brugt vores serum. Det er kun serum, der er brugt. Og den har hun altså brugt i 3 uger. Jeg ved ikke, om I kan se forskel, men det kan jeg i hvert fald. Så hun har kun brugt det på den venstre hånd. Og der kan man simpelthen se, hvordan at huden den har været inde, og altså, det ligner jo slet ikke, det er den samme hånd. Men der kan man simpelthen selv prøve at teste produkterne af, som jeg nævnte tidligere med før- og efterbilleder. Det er selvfølgelig ikke så heldigt, at hvis man skal bruge det i halvdelen af ansigtet, at man skal rende rundt og være helt skæv i den ene side af ansigtet og være helt glat. Men det er i hvert fald noget, som man kan gøre. Det er selvfølgelig op til folk selv, hvordan de ønsker at bruge produkterne. Så man kan sige, at til dagen, ud fra de her produkter, der er den daglige rutine, at man starter med sin cleanser. Og så tager man simpelthen, når man har renset sin hud, så tager man og påfører et tyndt lag med serum. Og så slutter man af med sin dagcreme. Og til aftenrutinen, der bruger vi selvfølgelig vores cleanser igen. Og så bruger vi vores serum, og så kan vi bruge vores natcreme. Firmaet har faktisk også ud over lavet en body lotion. Og den her body lotion i starten, så tænkte jeg, hvad skal vi bruge endnu en body lotion til? Men jeg har egentlig fundet ud af, hvor vildt det her produkt egentlig er. Og til den pris, til en pris, som alle har råd til og har mulighed for at købe. Det den egentlig gør, udover den selvfølgelig også indeholder vækstfaktor. Den kan simpelthen gå ind og allerede på 24 timer kan man faktisk mærke en forskel, efter man har brugt det her produkt. Der er flere inde i vores gruppe, som har brugt produkterne på problemområder, som jeg kalder det for. Altså, det kan være tør hud, det kan være psoriasis, det kan være forskellige hudeksemer. Der har de simpelthen brugt det her produkt. Og der har de altså kunnet mærke en kæmpe forskel, både mærke og se en kæmpe forskel. Så det er selvfølgelig også et produkt, som jeg taler rigtig godt for, fordi det bare virker. Og det er selvfølgelig ikke specielt dyrt. Jeg mener, at vores indkøbspris på det her produkt, den ligger på omkring 250 kroner. Så det må man sige, det er noget, vi alle sammen kan være med på. Det var lidt omkring vores anti-aging til vores ansigt og til resten af kroppen. Og selvfølgelig så er det altid dejligt, at man har et flot udseende, og man kan mærke og der sker en forskel. Men tit så skal man altså også, man glemmer tit, at sundheden den selvfølgelig også kommer indenfra. Og firmaet de har simpelthen lavet et produkt, som giver dig anti-aging indefra og ud. Og denne her Reserve, den kan jeg ikke tale varmt nok for, fordi det her det er et helt vildt produkt. Jeg har selv begyndt at teste rigtig meget på produktet. Det er klart, i starten der falder alle folk over vores hudplejeprodukter. Men den her Reserve, den er altså helt unik. Den indeholder en blanding af forskellige kraftige antioxidanter. Og selve kombinationen gør egentlig, at de antioxidanter, som man har brugt, de bliver egentlig forstærket ved den her sammensætning, som firmaet har valgt at bruge. Den indeholder blandt andet en meget kraftig antioxidant, som hedder resveratrol. Og man kan gå ind og google, eller prøve at gå på YouTube, simpelthen prøve at gå ind og se, hvad lægerne egentlig har sagt omkring resveratrol. Det er kroppens vigtigste antioxidant. Og man kan sige, fra vi er 0 til vi er 25, jamen, så producerer vi i stor stil antioxidanter og alle de gode hormoner. Men når det er, at vi er fra 25 til vi er 40, så falder denne her antioxidantproduktion med 80%. Så kære venner, den går altså kun ned ad bakke, hvis ikke man sørger for at holde kroppen ved lige.
Det er simpelthen en motor, som skal smøres med olie, og man skal selvfølgelig passe på den, og den skal gå til tjek, ligesom man gør med en bil. Vi passer faktisk bedre på vores biler, end vi gør på vores helbred, og det kan man jo prøve at undre sig lidt over. Men denne her Reserve, det er simpelthen en fantastisk vitamindrik, som jeg plejer at tage om morgenen. Og man tager bare lige og hiver låget af, eller låget, den der lille slip der, og så drikker man den. Det er sådan en slags gelé, og den smager af en blanding mellem greb, en lille bitte smule greb, og blåbær og forskellige andre dejlige bær. Så den har ikke nogen grim smag, men den har selvfølgelig en lille smag af greb. Det her indhold i selve denne her pakke, det svarer til, hvad der er i 45 kilo frugt. Og det er altså meget. I hørte fuldstændig korrekt. 45 kilo frugt. Så til de af jer, som måske ikke har så god samvittighed omkring, hvad man indtager af gode, sunde ting og sager, så er den her altså fantastisk. Det er med ikke sagt, at man bare kan gå hen og drikke en Reserve, og så kan man spise McDonald's med noget pizza hver dag. Den holder altså ikke, så selvfølgelig skal man tænke over, hvad er det, vi kommer i vores system. Men den her, den kan jeg ikke snakke varmt nok for, den er helt vild. Udover det, så giver den et energiboost uden lige, så den er jo bare super fed. Jeg har lige et billede, som jeg vil vise jer af en af vores forhandlere, som har brugt en kombination af de produkter, I ser ude i højre side. Og det har hun altså fået det her resultat på blot en uge. Så det er den store forskel, og det er jeg 100% sikker på, det er altså denne her Reserve, som hun altså har indtaget. Der er flere meldinger inde i gruppen, hvor folk de har drukket det her produkt her, og folk, der har haft ondt, smerter, deciderede smerter i rigtig mange år, der kan de simpelthen mærke en kæmpe forskel i deres krop og deres velvære generelt. Så det er selvfølgelig ikke noget, vi kan gå ud og sige, at det her det fjerner smerter, og det gør en hel masse ting. Men det er i hvert fald noget, som helt sikkert er medvirkende til, at rigtig mange folk de har gode erfaringer med antioxidanter generelt. Så har vi vores AM/PM-produkt. Og i starten så tænkte jeg, hvad er det her for noget? Fordi at AM/PM, det var ligesom det, som fik mig til at få lidt mere interesse og gå ind og undersøge, hvad kan de her produkter, som ikke nogen af de andre vitaminer kan på markedet. Men firmaet de har simpelthen udviklet de her produkter til folk, som har problemer med at sove og slappe af om natten. Det er kun rene antioxidanter, vitaminer, mineraler, som de her produkter de indeholder. Så der er altså ikke nogen konserveringsmidler eller tilsætningsstoffer eller andre grimme ting i. Kun rene vitaminer. Men vi er 250 millioner mennesker, nu siger jeg vi, fordi jeg har selv været en af dem, som lider af søvnudfordringer. Det er sådan cirka hver tredje person, vi møder på gaden. Så rigtig mange mennesker har problemer med at sove, og de sover ikke generelt særlig længe. Og man kan sige, at grunden til, at vi har alle de her forskellige sygdomme, det er til dels også noget at gøre med, hvordan vi sover. Fordi vi sover faktisk 20% mindre, end hvad vi gjorde for blot 100 år siden. Og det er altså et foruroligende statistik. For man kan sige, får man ikke den der dybe gode søvn, så har kroppen ikke tid til at regenerere. Altså vores indre organer skal simpelthen regenerere, når det er, at vi får vores gode dybe søvn. Og det er altså sindssygt vigtigt, fordi at der begynder kroppen at producere et antioxidant, som hedder melatonin. Og melatonin er naturligt fremkommet i vores krop. Og den her PM, den indeholder en meget lille del melatonin. Og jeg kan simpelthen mærke, at efter 5 minutter, at jeg har taget den her PM, så kan jeg simpelthen mærke, at min krop den slapper totalt af. Så normalt så plejer jeg at have myldertanker omkring alle de ting, som jeg ikke har nået. Og i det her tilfælde, så kan jeg bare mærke, at min krop den slapper fuldstændig af. Sindssygt fedt. Den her AM, den kan man så vælge at bruge i løbet af dagen, hvis man har lyst til det. Det er ikke et must, altså det her det er ikke produkter, som skal bruges sammen på nogen måde. Men det AM gør, det er, at den går ind og understøtter de funktioner, som vi har brug for i løbet af dagen. Så kroppen ligesom kan holde sig frisk og sund og rask.
Så det er altså ikke sådan, så det er, at så tager vi en sovepille, og så tager vi en pille for at være på energi. Det er slet ikke det, som de her produkter er designet til. Men det er altså en form for vitaminer. Så i stedet for at spise andre vitaminer og kosttilskud, jamen, så ser man simpelthen det her som en alternativ til de ting, som man normalt går og spiser. Yes. Så har vi et af vores andre produkter, det hedder Finity. Og i starten så tænkte jeg, nu ikke flere vitaminer, hvad er nu det for noget? Men jeg har simpelthen været inde og læse en hel masse ting omkring Finity. Og det er simpelthen fordi, at jeg selv går rigtig meget op i anti-aging og hvordan jeg kan blive ældre uden at blive ældre, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men hvordan man simpelthen kan gå ind og forynge sig selv. Jeg har ikke noget imod at blive gammel. Jeg vil bare gerne være sund og rask, imens jeg bliver det. Og jeg vil selvfølgelig gerne blive 500. Det er det, jeg gerne vil. Så jeg gik ind og kiggede på, hvad kan Finity, som ingen andre produkter kan. Og hvis I kigger på hjemmesiden, altså genesglobal.com, så vil I også opdage, at det her produkt, det er simpelthen det dyreste produkt, som firmaet de har. Og det er der altså en årsag til. Fordi det her produkt er udviklet af en Nobelpristager. Og man kan sige, går du ind og kigger på, hvad produktet egentlig indeholder, så vil du opdage, at det indeholder noget, der hedder TA65. Det er altså et enzym. Og det her enzym har man simpelthen fundet ud af, kan gå ind og lave livsforlængende til vores celler. Altså det er direkte livsforlængende i vores celler. Så hver gang, at vores krop laver en celledeling, så har man noget DNA inde i de her celler. Og der sidder en masse strenge, den kalder vi DNA-strenge. Og hvis der sidder nogle sygeplejersker, som lytter med, så er jeg godt klar over, at det ikke er helt sådan, det fungerer. Men det er bare for at være lidt billig, så alle forstår, hvad det er, jeg mener. Men for enden af de her DNA-strenge, så sidder der simpelthen noget, som hedder telomere. Man kan kalde det sådan en ende på snørebåndet. Og hver gang vores celler laver en celledeling, så forkortes de her snørebånd. Til sidst så ender de her snørebånd med at støde sammen, og så dør cellen. Og når cellen dør, så dør vi også. Så man kan sige, at i rigtig mange år har forskerne prøvet at finde frem til, hvordan kan man komme ind og forlænge de her telomerer. Og det er altså det, som det her enzym TA65 kan gøre. Derfor må vi direkte sige, at det her produkt, det er livsforlængende. Det giver dig livsforlængende kræfter, hvis man kan sige det på den måde. Så sindssygt spændende produkt, og helt sikkert noget, som jeg kommer til at sætte mig meget, meget mere ind i. Der findes rigtig, rigtig mange studier, som man kan læse om, og man kan igen også gå ind og bruge YouTube. Så ligger der tonsvis af forklaringer på det her spændende produkt. Så har vi, ud over det, så har vi vores produkt, eller det var faktisk det, som egentlig gjorde, at jeg ligesom faldt over det her firma her. Det var selvfølgelig de videoer, som jeg så, at folk delte på de sociale medier. Og det her produkt, Instantly Ageless, det er simpelthen sådan nogle små ampuller. Det er en kasse, som kommer med 25 ampuller i hver kasse. Og produktet bliver kaldt for aminosyrecreme. Og grunden til, at det gør det er fordi det indeholder 92% vand, 2 mineraler, som er magnesium og sodium, og så indeholder det en aminosyre, som hedder agireline. Og den her sammensætning, den har faktisk den samme funktion, som det nogle mennesker vil betegne som Botox. Det er ikke Botox, men funktionen er nogenlunde den samme. Den største forskel er bare, at Botox det går ind og lammer musklen fuldstændig. Og forestil jer, at man sprøjter Botox ind i panden, og din muskel den er simpelthen lammet i 3-6 måneder. Det der så sker, det er, at når musklen ikke har bevæget sig i så lang tid, så bliver den simpelthen slap, når ikke man bruger Botox mere. Så man vil hurtigt opdage, at når man startede, kan det være, at det ikke var så slemt med ens hud, men når Botoxen simpelthen stopper, så kan man faktisk se, at huden er blevet slap. Og det er selvfølgelig ikke særlig fedt. Så heldigvis, så er den her Instantly Ageless lige stik modsat, fordi det får egentlig bare musklen til at slappe af.
Det vil sige, at vi kan stadigvæk lave ansigtsmimik og alle de her ting, som man ikke kan med Botox. Men man kan simpelthen gå ind og smøre et meget, meget tyndt lag, og der skal virkelig meget lidt til på de steder, hvor det er, at man har udfordringer, altså med rynker og forskellige andre ting. Og så kan man simpelthen mærke, at huden den begynder at stramme op, og efter få minutter, så kan man simpelthen se resultater. Og nogle af de resultater, som vi har delt inde i vores gruppe, det er dem, I kan se her. Og det er selvfølgelig helt vildt. Og derfor så var der rigtig mange folk, som tænkte, hvad er det her? Det er simpelthen så interessant, det her bliver jeg nødt til at kigge mere på. Men Instantly Ageless bliver altså først lanceret her til april måned i Europa. Og det er simpelthen fordi, at produktet først lige er lanceret i USA i november måned. Og siden der er det bare eksploderet fuldstændig vildt. Alene i december 2014, der omsatte firmaet for $60 millioner alene i det her produkt. Og forestil jer, at vi har altså et lager, der skal kunne følge med. Så hvis nu, at firmaet også begynder at lancere det i Europa, så vil det jo blive fuldstændig ribbet for de her produkter. Så indtil det er, at deres lager er oppe igen, så har de simpelthen været nødt til at udskyde lanceringen herhjemme i Danmark. Og det er jeg rigtig glad for, fordi hvis vi går ud og lancerer et produkt, og vi kan følge med efterspørgslen, så bliver folk sure, fordi de ikke får leveringen. Så det er hellere, at vi må vente 14 dage eller et par måneder ekstra, i forhold til, at lageret bliver fuldstændig tørlagt, og folk bliver sure i stedet for. Det her det er en anden dame, som også har brugt Instantly Ageless, og det, som I kan se også her på billedet, det er, at det er et resultat efter blot 3 minutter. Og som I kan se, jeg ved ikke om I kan se her, I kan se, at damen har et ar på kinden, og der er simpelthen smurt Instantly Ageless på det her ar også. Og det kan det faktisk også bruges til, udover at det hjælper til at formindske rynker, så vil det også formindske ar, og det kan formindske sorte render under øjnene. Og man kan sige, at det er selvfølgelig rigtig dejligt, og vi har en sød teamkollega, som har lagt en stor offentlig undersøgelse ind på vores side, hvor det er, at man kan se, hvad effekten egentlig er ved længere tidsbrug af akrylamide. Der er mange folk, der tror, at det bliver værre, og det gør huden slap, og den her dokumentation, den viser altså lige det stik modsatte. Så jeg mener, at det er et brug efter 30 dage, at man kan se op til 30-35% forbedring i hudens densitet. Så det er selvfølgelig super interessant. Så har vi et andet spændende produkt, som er på vej til Europa også. Endnu ved vi ikke en præcis dato for lanceringen af det her, men det her det er simpelthen et tretrinssystem, hvis man kan kalde det. Det består af den, der hedder Zenfit, som er aminosyre, 21 af de essentielle aminosyre i den her Zenfit. Og derudover så består den af ZenShape, som er i pilleform, og den tager man 3 gange om dagen. Og det egentlig gør, det er, at det forhindrer din krop i at få de her cravings efter søde sager. Og det gør også, så det er, at du ikke har lyst til at spise store portioner mad. Det er ikke sådan, så det er, at du mister sulten, eller du mister din lyst til at spise fuldstændig. Men der er i hvert fald en 50% forbedring i, hvad du ønsker at indtage. Det kan jeg allerede selv mærke, for jeg er selv startet op for 2 dage siden. Og jeg skal selvfølgelig nok dele mine resultater med jer på et senere tidspunkt. Men udover det, så har den også den her ZenPro, som er en meget avanceret form for proteinpulver, dog uden at være det. Det er altså ikke en måltidserstatning, men den går simpelthen ind og understøtter nogle af de ting, som kroppen mangler, når det er, at kroppen har været undervægtig i så lang tid. Så også et virkelig spændende produkt, som I kommer til at høre meget mere om på et senere tidspunkt, når det er, at vi ved lidt mere omkring lanceringen af produkterne. Så var det lidt omkring vores produkter, og jeg håber selvfølgelig, at I fik lidt ud af de forklaringer, som jeg gav. Og jeg tager selvfølgelig gerne imod, hvis folk har nogle spørgsmål. Så kan I lige bruge 5 minutter på at spørge mig, og så skal jeg prøve at svare jer så godt jeg kan.
Og ellers så kan vi tage den inde i gruppen, eller I kan snakke med de mennesker, som har inviteret jer til at høre omkring det her webinar i aften. Så jeg vil gå videre og fortælle lidt omkring firmaet, og hvordan man kan komme til at få sig en indtjening. Det kan enten være en deltidsindtjening, eller det kan være en fuldtidsindtjening. Så til de af jer, og jeg håber selvfølgelig, at de fleste af jer har lyst til at blive, men ellers så skal I bare lukke ned for webinaret nu, hvis ikke I ønsker at høre omkring forretningen. Yes. Skal vi videre her i systemet? Sådan. Så starter vi op på business. De her personer, som I ser her på billedet, det er stifterne af Shinez, Randy Ray og Wendy Lewis. Og de her personer har jeg selv mødt, og fantastiske personligheder. Jeg var i USA i januar måned, og fik simpelthen muligheden for at møde dem og snakke med dem. Og det jeg egentlig fandt ud af, det er, at i starten kan man godt tro, at amerikanere, som har et så stort firma, de gider overhovedet ikke engang at skænke ind i en tanke. Men de her mennesker, de kom simpelthen ind med åbne arme, og begyndte at spørge ind til, hvordan at jeg havde det. Og det var selvfølgelig super fedt, og jeg må indrømme, at jeg synes, at de her mennesker, de er nogle dejlige, varme mennesker, og det vil I også opleve, når det er, at I møder dem til de events, som er rundt omkring i verden, hvis I kommer til dem. Så sindssygt fede produkter, sindssygt fede mennesker, og nogle mennesker, som bekymrer sig om deres distributører, og hvordan at de kan gøre det hele bedre. Til dagligt, der driver de altså ikke Shinez, det er dem, der har stiftet det, men det er simpelthen deres søn, Scott Lewis, som simpelthen har ansvaret for forretningen. Og det er fordi, at Randy og Wendy, de er oppe i årene, og de har valgt at dedikere deres tid på deres Shinez Kids Foundation, hvor de simpelthen går ud og laver en masse charity. De går ud og opbygger landsbyer. Fordi at Randy, han er selv kommet fra meget, meget trange kår. Havde ingenting, absolut ingenting som barn. Og en af hans største missioner her i livet, det er simpelthen at hjælpe de børn, som ikke har noget selv. Og det bruger de ekstremt mange ressourcer på, at hjælpe de her børn med at få etableret en ordentlig tilværelse. Og som de selv siger, så kan de sagtens gå ud og brødføde 2 millioner børn, men de vil stadigvæk være sultne dagen efter. Så det de ligesom gør, det er, at de går ud og opbygger landsbyer, hvor det er, at de hjælper med at få rent vand. De hjælper dem til at dyrke deres egne afgrøder. De hjælper med at få sat skoler op, så det er, at de kan blive undervist, og de kan blive faglært, så det er, at de kan komme ud og få sig en ordentlig start på livet. Så det er simpelthen det, de bruger tiden på. Og i mellemtiden, så er det altså Scott Lewis, som simpelthen står for firmaet. Shinez er på sit 5. år, som jeg nævnte ganske kort tidligere, og de er altså ranket som det hurtigst voksende firma lige nu på DSA-listen. Og man kan sige, hvad er så DSA? Jamen, DSA står for Direct Selling Association, altså en direkte salgsorganisation. Og når man er medlem af DSA, så betyder det altså, at du har ekstremt høj etik, moral og kvalitet af produkter. Dine produkter skal simpelthen være unikke, og det er et kvalitetsstempel for folk, som simpelthen gerne vil handle med firmaer, som har rigtig gode produkter og høj kvalitet. Inden for network marketing-branchen, der er der selvfølgelig en masse firmaer, som ikke overlever de første 3 år. Og derfor er det sindssygt vigtigt, hvis I ønsker at arbejde med network marketing, at I går ind og undersøger, om firmaet er medlem af DSA. Og det er Shinez altså. Derudover så har Shinez vækstet med 100% hver eneste år. Det vil sige, at sidste år der kom de faktisk ud med et resultat på $460 millioner, altså lige knap 3 milliarder kroner. Deres forventning i år er simpelthen en fordobling af det her tal. Og det er selvfølgelig Europa, som skal være med til at omsætte for de her penge. Og det er altså helt vildt. Det betyder altså, at der er rigtig mange mennesker, som har interesse i anti-aging. Og selvfølgelig også interesse i at hjælpe folk til et bedre helbred.
men derudover også hjælpe folk til at få succes i denne her butik her. Fordi det er altså det, som network marketing det går ud på. Du skal hjælpe dine teammedlemmer, og jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at hvis ikke du er klar til at hjælpe folk, så skal du ikke invitere nogen nye ind i den her forretning. Fordi hvis man bare lader de nye folk være, og der ikke er nogen til at hjælpe dem videre, så får de aldrig succes i den her forretning. Og på den måde kommer du heller aldrig nogensinde til at få succes. Og det er selvfølgelig super ærgerligt. Så hvis man ønsker den her forretning, så vil jeg råde jer til at høre de her præsentationer igen og igen og igen. Og selvfølgelig gå ind og undersøge alt omkring produkterne, alt omkring firmaet. Gå ind og finde videoer, gør alle de her ting her. Så det er, at I har muligheden for at fortælle nye mennesker, hvad det her det drejer sig om. For det er super vigtigt, at vi fortæller folk, hvad network marketing egentlig handler om. Så ikke de får et forkert indtryk af, at det her det er altså bare noget, hvor vi køber en pakke, og så kommer vi til at tjene millioner og milliarder. Det sker simpelthen ikke. Man er nødt til at arbejde, og det hedder network, det vil sige hårdt arbejde, det skal der til. Så selvfølgelig alt afhængig af, hvad for nogle ambitionsniveauer folk har, så er det selvfølgelig derfra, man skal lægge sine mål. Og for nogle mennesker, der kan det være, at man bare vil have dækket sin egne produktkøb, altså ved at anbefale produkterne, fordi man selv er glad for dem. Så kan man anbefale dem til et par venner og bekendte, og på den måde kan man simpelthen få dækket sine egne produktkøb på. Eller det kan være, at man vil tjene et par tusind ekstra om måneden, så familien eksempelvis kan tage en ekstra ferie om året. Det betyder jo rigtig meget for flere mennesker, at man simpelthen kan få den der ekstra ferie en gang om året. Der er selvfølgelig også andre, som vælger at sige, at jeg vil tjene 5, 10 eller 50.000 kroner, og der kan man så sige, der skal jo selvfølgelig også lægges flere timer i sin forretning. Men man kan faktisk sige, at ved at sige ja tak til den her forretning, så bliver du selvstændig erhvervsdrivende. Der er altså ikke nogen, som ringer og fortæller dig, hvornår at du skal stoppe og gå på arbejde. Det bestemmer du fuldstændig selv. Du bestemmer selv, hvilket tidspunkt du vil arbejde på, og hvor mange timer du vil lægge i din forretning. Men det er bare sindssygt vigtigt at forstå, at hvis du bare ligger dig hjem på sofaen, så sker der ingenting overhovedet. Så. Udover det selvfølgelig er network marketing, vi snakker om, så fik firmaet alene i 2013 og 14 18 priser. Det vil sige, at firmaet fik blandt andet Rising Star Award 2 gange. Og det betyder altså, at vi har med et firma at gøre, som simpelthen er i total vækst. Udover det, så har founderen, altså Wendy Lewis, hun har modtaget en pris for den mest indflydelsesrige kvinde inden for network marketing. Så det er altså ikke bare hvem som helst, vi har med at gøre i den her butik her. Det er altså folk, som virkelig ved, hvad der skal til i den her forretning, og hvordan man bliver succesfuld, og hvordan man hjælper mennesker til at opnå deres drømme. Fordi det er egentlig det, vi gør. Vi hjælper mennesker til at blive succesfulde for de mennesker, som virkelig ønsker at få en ekstra indtjening og en mulighed for at måske gå hen og sige, at det her det er en primær indtægt. Og vi har 6 indtjeningsmuligheder her i forretningen. Og det er selvfølgelig kun for de mennesker, som ønsker forretningen. Nu gennemgår jeg bare den her indtjeningsmuligheder. Og det er selvfølgelig helt op til folk selv. Det vælger I helt selv, om I kun vil være kunder, eller om I ønsker at arbejde med den her butik her. Men den første, det er den, der hedder Retail Profit. Og det egentlig betyder, det er, at når vi vælger at sige ja tak til den her forretning, så får vi alle sammen en hjemmeside, altså du kan kalde det en webshop. Og den her webshop, der kan folk simpelthen gå ind og købe produkterne direkte inde på din hjemmeside. Når de gør det, så køber de til den pris, der hedder retail. Differencen, som er den, der hedder, altså den pris, som hedder retail, og så den pris, som firmaet normalt, altså den pris, som vi normalt køber produkterne til som forhandler, som hedder wholesale, der har man simpelthen differencen her iblandt, og det er altså den, som vi får som forhandler. Så hver gang du har en kunde, som går ind og køber inde på din hjemmeside, så får du simpelthen en check, det gør du så ikke, men du får en betaling inde på din bank, som tak for hjælpen i, at du har skaffet en ny kunde.
Så denne her mulighed, det er den første indtjeningsmulighed i butikken. Den næste, vi har, det er den, der hedder Get 2 Preferred Customers, altså få 2 fordelskunder, hvis man kan kalde det for det. Det, der sker, det er, at hvis nu at du har en kunde, som gerne vil have tilbagevendende køb igen og igen, så har man altså her muligheden for at give dem en rabat. Og denne her rabat, den bestemmer du faktisk selv, men det kan maks være op til 20%, som du kan give dem. Og de her preferred customers, de får et produkt tilsendt hver 30. dag. De kan helt selv gå ind og fravælge eller tilvælge, og de kan også helt selv vælge, hvilke produkter de gerne vil have tilsendt. Men hvis vi gør det, og vi har 2 af de her fordelskunder, så får man af firmaet $50 som tak for hjælpen, og udover det, så får vi simpelthen et produkt gratis. Jo flere af de her fordelskunder vi har, jo flere commissions får du, og jo flere produkter får du. Så det her det er altså også en mulighed for at bygge sin forretning, hvis man har lyst til det. Så har vi dem, der hedder sign-up bonus, eller i det her tilfælde acquisition bonus. Og det egentlig betyder, det er, at hvis du har en person, som er interesseret i den her forretning, altså i forhandling, jamen så kan man simpelthen gå ind og vælge en af de her pakker, som I kan se. Basic Package, Supreme Package, Jumbo osv. Og det man kan se, det er, at når det er, at man sælger en af de her pakker, så får vi af firmaet som tak for hjælpen en af de her bonusser, som I kan se herovre. Og alt afhængig af, hvor store pakkerne er, det er selvfølgelig den største pakke, så får man selvfølgelig også en højere kommission, som I kan se her. Så det her det er et engangsbeløb, og ikke noget, som er noget, som vi bliver tykker fede af. Men det er altså også bare som tak for hjælpen. Så har vi vores team commissions. Og team commissions, det betyder, at når det er, at vi på den dag, vi bliver registreret inde i vores struktur, så alt, hvad der bliver foretaget af køb under os, det vil sige alt, hvad der kommer af produktkøb eller opstartspakker eller preferred customers, de giver altså de her volume. Og den her volume, den kan man simpelthen opspare ved, og som I kan se herovre i den ene side, det er det ene team. Vi har nemlig samme udfordring her. Jeg kan godt se, at der står noget med, at jeg skal tættere på skærmen, og det har jeg set her. Bum. I det ene team, når vi starter i forretningen, der har vi udfordringen, vi skal alle sammen bygge 2 teams. Og det er altså ligegyldigt, om du er i højre eller venstre side, så skal du stadigvæk gøre det samme som alle andre. Men den her volume, den opsparer vi simpelthen hver gang, at der kommer en ny forhandler ind, eller hver gang der er nogle nye kunder, som køber produkter. Og når du har opsparet 600 point i det højre ben eller venstre ben, altså det ben, der er stærkest, eller det ben, der sælger mest, og du kan tage 300 point fra det andet ben og matche det ud, så betyder det, at du får 1 team commission. Og 1 team commission, det er altså lige med $35. Så man kan sige, 900 af de her CV, også kaldet point, det er altså lige med 220 danske kroner. Og det er altså for et arbejde, som du ikke selv har foretaget dig, men det er bare for køb, som folk de foretager sig, når de vælger, om de vil være kunder, eller om de vil være forhandlere. Der er en max på de her team commission, og det er 26.250 amerikanske dollars om ugen. Så man tjener altså rigtig mange penge, hvis det er, at man kommer op over det. Men det er altså et max, som firmaet har sat på. Den næste bonus, som vi skal snakke om, det er den, der hedder Leadership Matching Bonus. Og det var det, jeg nævnte tidligere, at i denne her forretning, der kan man simpelthen ikke blive succesfuld, med mindre at du har et team, som bliver endnu dygtigere, end du nærmest selv er. Så dit ansvar, når det er, at du vælger at sige ja tak til den her butik, det er simpelthen at lære folk at gøre præcis det samme, som det du selv gør. Det vil sige, vise dem, hvordan at vi bygger den her forretning i fællesskab. Fordi det er det, det egentlig går ud på. Vi bygger forretningen i fællesskab. Der er ikke bare nogen, som ligger sig hjem på sofaen og ikke gider at lave noget. Det er der ikke nogen, der får noget ud af. Så vis de nye mennesker, hvordan at de skal gøre det her. Og så vil I altså også opleve, at jeres team bliver succesfulde.
Så når de mennesker, som I introducerer til den her forretning, de begynder at lave noget, og der begynder at komme nogle penge i kassen, så får de her team commission, som jeg nævnte i de tidligere indtjeningsmuligheder. Og når de får deres team commission, så får I simpelthen 20% hver gang det sker. Når deres første generationer, altså når deres nye mennesker begynder at gøre præcis det samme, så får I 15% af dem. De får 20%, men I får 15%. Og så kan man sige helt ned til vores 7. generation, altså helt ned til de mennesker, som ligger nede i vores 7. generation, så giver den rent faktisk 5%. Så man kan sige, at vi har en kæmpe stor interesse i at hjælpe vores team til at blive succesfulde. Vi kan ikke rykke op i de her ranks, som I kan se hernede, med mindre at I har nogle mennesker i jeres team, som bliver succesfulde. Alene den her Jade Executive, hvor det er, at man får matching bonus i første generation. I kan se her 20% giver Jade. Og det betyder altså, at I har nogle første generationer, som I har introduceret til den her forretning. Og for ligesom at hoppe videre til næste niveau, så har de her første generationer, de skal ud og gøre præcis det samme. Og når det sker, så begynder der at komme matching bonus i anden generation, og sådan fortsætter den derop. Den her, den ligger også tilgængelig inde i vores back office, så hvis I har lyst til at kigge mere på den, så er I meget velkommen til det. Yes. Den her nummer 5, som hedder Customer Acquisition Incentive. Det betyder, det er, at hvis vi har de her kunder, som går ind og køber via vores hjemmeside, eller vi har de her fordelskunder, enten det kan både være almindelige kunder eller fordelskunder, så har man simpelthen muligheden for, at hvis man har 5 af de her kunder her, så kan man få 5% ekstra i matching bonus. Og har man 10 kunder ekstra, så kan man simpelthen have muligheden for at optjene 10% ekstra i matching bonus. Så det er bestemt heller ikke uinteressant, den del. Den sidste bonus, som jeg vil snakke om, det er den, der hedder bonuspool, altså Diamond Bonus Pool. Den her, som jeg nævnte tidligere, hvor det er, at I ligesom kan se de her ranks her. Der kan I se, at ved det her niveau, som hedder Diamond Director, der har man muligheden for at være med i den her bonuspool. Og det betyder altså, at firmaet, de tager 3% af firmaets totale volumen til side hver evig eneste måned. Denne her bonus, den bliver udbetalt til alle de mennesker, som har opnået diamantstatus eller derover. Det vil sige fra diamant helt op til Crown Diamond Director, så har man simpelthen denne her ekstra bonus. Og som minimum, når man har opnået den, der hedder Director, så ligger den altså på $100,000 hver tredje måned. Så det er selvfølgelig rigtig, rigtig stort, og det er mere, end hvad de fleste mennesker kommer til at tjene, selvom det er, at de har en meget, meget lang uddannelse bag sig. Så det er selvfølgelig super interessant, og det betyder altså også, at man skal arbejde rigtig hårdt i den her butik her. Men jeg har lige set den sidste diamant, som firmaet lige har uddannet, hvis man kan sige det på den måde. Det er en far til 6, som har været i Genes i 9 måneder. Og på de her 9 måneder, der har han altså opnået den her diamant Diamond Director status. Og han kom altså og arbejdede for en købmand. Han var ikke engang selv købmand, men han arbejdede simpelthen for en købmand, og det havde han gjort hele sit liv. Og han traf beslutningen om, at nu ville han altså gerne noget andet her i tilværelsen. Han ville gerne give sin familie en ekstra mulighed for at få nogle ting her i tilværelsen. Og der knoklede han simpelthen bare hårdt på. Og det er simpelthen det, som er sket nu. Yes. Til den næste. Udover det, så har vi simpelthen en mulighed for den, der hedder incentive travels. Det vil sige, at vi har muligheden for at komme på de her ferier rundt omkring i hele verden. Og det behøver man altså ikke at have en kæmpe titel for at opnå. Det her det er altså noget, som kører sideløbende igennem vores bonusser. Så hver gang vi går ud og sælger nogle produkter, så optjener vi de her travel points. Og der ligger en rapport inde i vores back office, hvor I hele tiden kan se, hvor langt de er nået med de her travel points.
Og det betyder altså, at alle mennesker de har mulighed for at komme med på de her ture rundt omkring i verden. Og i april måned, der går turen til Dubai. Og det bliver jo selvfølgelig en fantastisk tur, hvor at, vi er rigtig mange, som har optjent de her travel points, og simpelthen får det hele betalt af firmaet. Så det glæder vi os rigtig meget til, selvfølgelig gør vi det. Og jeg ønsker, at der er rigtig mange, der selvfølgelig kommer til at deltage på de her rejser, jo flere, jo bedre. Så det var lidt om, hvad jeg havde at fortælle om firmaet Jeunesse. Og jeg håber selvfølgelig, at I synes, det var interessant. Og så vil jeg bare sige til jer, at I skal tage fat i de mennesker, som har inviteret jer til webinaret i aften. Og snakke videre med dem, så kan de fortælle jer lidt om, hvad for nogle priser vi har. Og jeg har lige 5 minutter, så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må I meget gerne lige spørge mig nu. Så jeg ved ikke, om Dennis han lige gider at åbne op for chatten. Det ser ikke rigtig ud til, at der er nogen folk, der har spørgsmål. Nej. Jamen, hvis ikke folk de har nogen spørgsmål, så vil jeg da bare sige tak for i aften, og tak fordi I gad at lytte med. Og vi ses igen i næste uge. Hej hej!